Nej, det er en fin sne, mand. Hvad sker der? Hvad fanden siger du om mig? Det er dig, Rasmus. Hvad fanden siger du om mig? Er det dig, Rasmus? Nej. Hvem er det så? Du er helt nøgen. Hov. Er det et tørklæde eller et slips, du har på? Hvad? Jeg kan kigge. Okay, jeg går væk. Jeg er væk igen. Jeg kan høre en zombie. Er der zombier? Ja, der er. Kan du køre det? Hvad laver vi, Steffen? Eller vent, julemand. Jeg ved ikke. Julesteffen. Har det været en rå dreng i dag, snemanden? Eller jo. Jeg er en snemand, ikke en dreng. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi laver, Rasmus. Du kaldte på mig, og så her er vi. Ja, vi er på 1,4,6 for Minecraft. Satan. Er det 1995, eller hvad? Det tror jeg også, at det er nok helt tilbage til stenalderen. Det kan godt tyde sådan. Hvor træet ligner meget kage og muligt. Det er sgu da brownies. Og buskene, de er, eller bladene, de ligner hash. Ja. Men hvad er det for noget? Det ligner juleagtigt. Nej, jeg tror ikke, det er jul. Er det jul endnu? Er det allerede den tid på året? Måske. Er det den tid på måneden? Jeg kan ikke månederne. Nå, men det er den tid på måneden, får du så helt rød ud. Hvordan vidste du det? Fordi du er helt rød. Hvordan vidste du, at jeg var helt rød? Jeg er ikke farveblind mere. Shit! Nå, det er ikke noget med at spille tid nu, vel? Nej, okay. Map A Christmas Adventure. Er det en adventure map? Ja, og hvis folk ikke forstår engelsk, så betyder det et juleeventyr. Okay. Go to game, push button. Warning, you must use takes a pack. Vent, Rasmus, her der står. Yes, you are using the wrong texture pack. Can you see this block? No. Okay. Ja, okay. Vi kan godt se det, så vi bruger den rigtige. Nej, vi kan ikke se den blok der bagved. Så forstår jeg, bruger vi den rigtige. Ja, okay. Okay, nu forstår jeg det. Og vi skal vælge en difficulty. Kan du lige få den hårdt, Steffen, eller kan du lige få den normal, eller kan du lige få den blødt? Altså, jeg kan godt lide meget normal. Jamen, du er ikke helt normal. Det ved jeg ikke. Hvad skal vi så gøre? Normal. Normal. I feel ya, bro. But you can do better. No! Don't tell me what to do! Okay, warning, you must use the texture. Det gør vi også. Ind i mappen. Yes, yeah. Wow, okay. Tak for det. Ej, var det yndigt. Var det yndigt? Prøv at se zombien derude. Hvad? Er det en nissemand? Ja, nu er den væk. Ja, det lignede det lidt. Oh. Og der! Den har hjelm på. Og der er gaver og alle mulige, Rasmus. Du sagde lige, at den var væk. Jamen, så gik den anden vej igen. Jeg kan godt lide de flotte pakker her. Ja. Men hvad fanden sker der for ilden? Ja, det ved jeg heller ikke. Der er et eller andet i vejen. En anvil. En enchanting table. En kiste. Ej, der er kister med alt muligt. Cookie! Jeg vil have det, det der lilla noget. Hvad har du det? Yeah. Gingerbread man. Fuck. Bow and arrow. Det er ikke til at finde ud af det her. Hvad er det her? Hvad er den her gingerbread man? Hov. Det ved jeg ikke. Wow. What the fuck? Such gingerbread man. Wow. Og der er cookies. Ej, nu ødelager jeg mig ikke. Jo. Det var måske. Fur hat. Måske skal. Nej, det er 1,4,6, så jeg kan ikke bare højre klikke tæt på. Golden carrot. A random gold carrot. Har du det? In case of emergency. Nå, okay, jeg kan se, at du har taget sværet, så har jeg bur og pil. Okay. Det kan jeg se. Nå ja, jeg skal også have det her på. Ja, jeg tager noget tøj på, klams. Hvor er vi i julehumør? du har stadig skæg. Hvad siger du? Nu er du bare en gammel mand. Åh, kan du høre det musik? Er der musik? Åh. Jeg kan ikke høre noget musik. Åh, det er julemusik. Jeg kan ikke høre noget musik. Så skru op for ind i dine options. Jamen, den skruer helt op. En sound, den er på. Jamen, hvis det er tilfældig musik, så kommer det på tilfældige tidspunkter ved folk. Ja, okay.
Please knock books out from frames, book 1. Start Christmas Adventure. The very important rules. Okay, vi tager rules først. Okay, du fik bogen. Du læser. Okay, jeg læser. Og Chris, hvordan skal jeg læse? Bare normalt eller sådan? Som en julemand. A Christmas Adventure, the rules. Please follow the map and story and don't wander off. We have disabled creeper explosions. Block, pick up, and you are in adventure mode. Lastly, we have added invisible blocks on the texture pack, so no wandering off. Der er en stil mere. Made by Double Up Gaming. Follow us on YouTube, Twitter, Facebook. And Google Plus. No. Nå, giv mig lige den bog der, jeg skal lige se. Okay, værsgo. Det var mig, der har alle de tekniske ting der. Ja, ja. Så jeg skal lige vide, om jeg har sat det rigtigt. Please follow them. Block pick up and you are in adventure mode. Block pick up and you are... hvilken game mode er det nu, at... at adventure er i? Jeg tror, det er 2. Okay. Er det det? Jeg tror, ja. Du skal lige skrive game mode 2. Jeg tror, det er det i hvert fald. Så læser jeg den her bog imens. Wow! Hvad skete der? Var der mig, der smidte noget? Nej, det var mig. Welcome to a Christmas at... hvordan lyder en snemand? En snemand... Ja, det var sådan ligesom du sagde. Oh, welcome to a Christmas adventure. You receive a message from Santa. It seems there has been an unfortunate series of events, and I am now stuck in Hawaii. Er det ligefrem uheldigt? Ja, det er det. Ah, for fanden Hawaii. Jeg hader Hawaii. Jamen, det er uheldigt, hvis det er, man ikke kan lide varme. Nej, det kan jeg ikke som snemand jo. Mm. Men Steffen, det er jo dig, der er julemanden. Ja, det er rigtigt. Så er du fanget på Hawaii? Nej, jeg er bare hans kopiering. Okay. Hans onde tvillingebror. Ja. It is up to you to save Christmas and deliver all the presents all the children of Minecraftia. Minecraftia, Steffen. Minecraftia. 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 Hvor er det sødt. Steffen, du mangler nogle cookies derovre. Gør det? Ja, jeg har 33. Jeg har 9. Sådan der, nu har jeg 16. Jeg skal lidt mere. Ja, jeg tror her også. Tak for det. Nu har jeg 25. Ja, jeg vidste. Yay! Okay. Skal vi gå ud? Start your Christmas adventure. Wow. 1000 XP! Yay! Vi kan enchante vores armor også. Fuck, hvor er det godt, mand. Så lukker jeg lige døren. Vi kan enchante vores armor til højeste. Fuck, hvor er det godt, mand. Armor! Hvad fik jeg? Fire protection. Aqua Affinity Diet, er det okay? Fire Protection igen. Jeg tager bare dem, der er i højst. Ej, der var synd. Dier. Jeg har set 18. Og der er den. Whoop. Protection 2. Jamen, så har jeg også lige en bue, som kunne trænge til at komme i level 18. Jeg har Fire Protection 1, Feather Falling 3. Fuck dig, mand. Projectile Protection 4. Protection 2. Thorns 1. Blast Protection 3. Aqua Affinity 1. Okay, nu tager jeg bare 17 næste gang. Kom nu. 17. I don't know 17. What all this means. 17? Eller 18? Ej, der var 20! Ej, jeg hader enchanting. Hvad skal man bare... Ej, der var 19. Okay, nu skal jeg tage det roligt. No. Der var 20 igen med trykket. Hvad sker der for mig? Jeg har lige sagt, at jeg skulle slappe af. Jeg har sharpness 2. Stem. Er det godt? Det er udmærket. Okay. Godt. Vent lige på, jeg får høj en igen. Jeg venter. Og sig, at jeg skal slappe af. Slap af, Rasmus. Slap helt af. Vi skal helt ind i sindet. Visk det til mig. Ind i mit øre. Blå. Ej, der var 18. Der var 19! Okay, jeg tager 18 nu. Jeg gider ikke. Power og punch 1. Hey! Jeg ved ikke, hvad okay. Hvad fanden er punch? Er det ikke det der knockback noget? Jeg ved ikke. Ja, det kan være noget helt andet. 1,4,6. Ja. Just letting you know, you can't pick up placed items. Okay.
Men hvad sagde den ellers, da vi trykker på den knap der? Welcome to Santa's Workshop. Yay. You have started a new game. Welcome to Christmas Adventure. Adventure mode. Yes. Okay, så skal vi i gang. Der er en bog her. Et. Hvordan? Det er fint. The power to you. Oh no, it looks like the train needs power. There must be a power center around here somewhere. Task, find a power center and place it on the gold block. Oh my god. Vi skal finde en power center. Power center? Hvordan ser det ud? Eller han ud? Godt spørgsmål. Ja, vi må kigge rundt. Du skal huske at lukke døren, Steffen. Nej. Hvorfor det gør jeg aldrig. Okay, døren kan ikke lukkes. Din skyld, Steffen. Barbecue hot. Shit. Hey, jeg fandt noget. Cooked reindeer. Og her er der en masse underlige blomster herinde. What fuck? Der er en dør her, Rasmus. Ja, dig. Eller skal jeg prøve at gå ind her? Jeg går i hvert fald ind, hvor jeg kan gå ind. Hov, der er en skeletor. Det er kager. Er der kage? Nej, det er de der zombier, der er kager. De der... what? Hey, der er flere bamser herinde til dig, Rasmus. Der er to bamser til dig nu. Bow, darts, what? Okay, er det bamser? Der er to bamser her. Her er en sådan julemand her. Han ligner sådan en lille chokolademand. Prøv at se ham. Prøv at holde ham. Wow. No, han sad. Hov, der er flere gingerbread-mænd herinde. Hvad fanden? Hvorinde? Tag ham her. Nå, der var også en der. Tak. Okay, Steffen, vi skal synge julesangen nu. Okay. Party. Ain't no party like a game in a musician party. Den er, jeg tror desværre den er optaget. Hvad er det her? Men det ved jeg heller ikke, jeg har trykket på dem. Hey, der er også noget der nu. Gå ned. Ja, jamen det så jeg godt. Jeg ved ikke. Det ligner, at der er julemænd dernede. Fik du noget, da du gik herinde egentlig? Nej, der kom bare de der to zombier. Nå, for der er nogle dispenser lige her. Hvor? Ud til højre. Ja, jamen der kom zombierne. Nå, okay. Vi skal hen og sætte den der julemand hen i det der sted der. Ja. For vi har allerede brugt 2 timer på det her. For satan. Hvor skal den være der? Kan være der? Hvor skal han være? Guldblokken, ja. Okay. I'm trying. It wants to... there we go. Whoa. Det ligner noget, jeg ikke lige gider kommentere på.